Kender du den her tankegang? Når jeg får tabt 5 kilo, når min chef begynder at anerkende mit arbejde, når vi får renoveret køkkenet, så skufferne begynder at glide helt perfekt, når jeg bliver færdig med det der store projekt på mit arbejde, når jeg får styr på mit liv, så bliver jeg god nok. Hvis du kan genkende det, så lad mig fortælle dig noget, det tog mig 40 år at finde ud af. Det hjælper ikke. Jeg har krydset kilometervis af to-do-lister af i jagten på sådan en diffus følelse af god nokhed, som flyttede sig jo flere krydser jeg fik sat på mine to-do-lister. For følelsen af at være god nok, den finder vi ikke i andres anerkendelse, eller i et perfekt hus, eller en veltrænet krop, eller en instaværdig hverdag. Den følelse af at være god nok, den er inde i dig selv. Og der har den været hele tiden. Og det er vores indre kritiker, der prøver på at bilde os ind, at vi skal gøre noget særligt for at være god nok. Men det passer ikke. Og du kan træne din indre kritiker til at fylde mindre, så du får mere plads til ro og glæde og til at nyde dit liv, uden at føle, at du skal gøre dig fortjent til det. For du er ikke din to-do-liste. Du er et menneske, og det gør du godt.